Der er velkomstdrink til... Og de små kugler til børnene. Musik i kirken. De kan ikke være alene nu, om det ikke. Hold da kæft. Det bliver januar, februar. Nej. Det er omkring. Ja. Det er det kunne godt være. Man ved det aldrig. Det kunne godt ske. Så det var jo super. Ej, jeg tænkte, hvad har du? Du skal give den tidligere svar. Jeg kan gå frammer. Ja. Jeg har sagt, værsgo. Jeg ved ikke, om der er nogen, der mangler. Tak. Hun var også i morges. Det er min mindste søns kæreste. Der var han. Der var han endelig. Nej, han var ikke op. Det er så min mindste søn, Leif. Ja, det er Charlie. Det er min. Hej, Leif. Hyggeligt at møde dig. Løj på film. Dokumentation på en BMW, der ikke kan starte. Det har jeg aldrig set før. Det er en skam, det ikke er navn. Du kan godt komme med, Jan. Vi får brug for dig. Jeg vil ikke filmes. Nej, jeg vil ikke. Jeg er ikke så vant til trapper og trådt dørsring. Kan du have en sådan? Så kommer du på en sådan. Tak. Hvis det er den første måde, så er det sådan. Ja, lige sådan. Ja. Nu er du lige derovre. Det er der ingen, der ser. Okay. Så. Det er nok hele min kombination med rødvindsæbber. Og det gør I ikke, eller hvad? Jo. Ja, jeg har prøvet. Og hvad vil du vide mere? Ja. Okay. Ja, der er ikke. Der er vel for ikke pladser. Det er ikke så meget på bordet. Der er ikke... Fordi der skal næsten være plads til, man kan komme over. Hvad med over ved det andet bord? Ja, ja. Nej, det skal vi ikke. Det er jo ikke så meget. Det er ikke for at sætte sammen. Det er dejligt at se alle sammen. Hallo. Det er utroligt, det lykkes efter vejret her i nat. Vi har været op hele natten og stået og skubbet vand af teltet. Og så herovre, der er ikke plads til vandet kunne komme væk, så det er nede på Stengade, og så løb det sig ind i teltet. Så ja, vi var sgu ved at opgive i nat, tror jeg. Og så coronaen, så oven i det hele, så synes vi sgu egentlig, det er meget godt, at vi har fået samlet alle sammen alligevel. Så det er dejligt at se jer, at dem, der er mødt frem, og jeg håber, vi får nogle dejlige timer sammen. Og så kan I se, så står der rødvin på bordene. Der er jo også der er øl i køletasken heroppe.
og der er rosé i køletasken, og så er der sodavand, og der er vand, og vand på bordene. Så var det måske meget smart, men ved hver bord fandt en bordmand, eller bordformand, eller så når vandkanden er tom, så skal han ud og hente vand. Eller sørge for vand måske. Det var måske meget godt, det var en, der sørgede for det. Ja, der kan lige være lidt snak om det. Ja. Og som I kan se, så er der nogen, der har hattebo. Ja, det er måske kun os. Nå. Men vi synes, det kunne være meget hyggeligt, også når Jan Lune Carlsen kommer. Han giver jo også noget. Vi kunne måske også give ham noget. Og det var måske at være lidt festlig. Hvis man har lyst, så kan man gå ud og tage en hat derude. Hvis man bare hænger den på pladsen, når man er færdig, så kan man vælge sig en hat et eller andet sted. Det kunne godt være, at man har lyst til at prøve en anden. Ja, ja. Så man kan vælge sig en hat derude, hvis man har lyst til det. Leon har fået en på derhen, kan jeg se. Ja, super. Og så vil jeg lige... Ja, det er drikkevarerne, så det skal I sådan set selv sørge for lige om lidt. Og så vil jeg fortælle lidt om madvarerne. Der kommer jo, der er jo forret, der er tunmus, og der er kalkunsalat. Og så vil Kim stå og skære noget kød ud. Han sidder lige hernede i det hvide kokketøj. Ja. Kim vil handle stå og skære kød ud op, hvad I har lyst til. Og så bliver der flødekartofler og noget grøntsager og sådan noget, man kan tage. Og når vi er så langt, så tror jeg bare, vi tager et bord ad gangen, så ikke der går helt ged og kage i det. Men først så tror jeg, I skal komme op og få noget drikkevarer. Dem, der ikke lige vil have rødvin, og så ellers så går I bare til rødvinen, hvad I har lyst til, ikke? Og vandet. Så det var nok lige, hvad jeg havde at sige, tror jeg, lige nu. Og så håber jeg bare, at I får et par gode timer sammen. Det gør vi helt sikkert. Ja, det gør vi. Det gør vi så. Og så lige, altså jeg har en enkelt indskab til Jette, der sidder der i bordet med brillerne. Ja, det er dig, Jette. Vi synes, Sandy. Ja, det er min nabo. Hun er ungdomskæreste med Jan Lune Carlsen, som kommer senere. Han ved ikke, at Jette er her. Så det er jo meget skægt at se, om han kan kende hende. Så hvis der er nogen, der vil hilse på Jan Lune Carlsens ekskæreste, så sidder hun her. Ikke? Så det var sådan en lille... Så var der andet, du skulle sige? Det tror jeg ikke. Ja. Velkommen, så kan I sørge for, at I får lidt drikkevarer alle sammen. Hvad I nu har lyst til. Der er som sagt øl i køleskabet op. Og der er også noget i køleskabet, når vi kommer så langt. Er der kommet kokke på her? Hvad sagde du, kom kokke på nu? Hold kæft, hvor det kører. Jeg er glad for at være her lige. Ja, det er godt. Jeg kan ikke kun lave mad og musik. Du skal ikke lave mad. Vi skal lige have en med.
og så Josefine hurtigt på finder en eller anden. Det er første gang, jeg nogensinde transerer med handsker på. Det er coronas tid. Jeg har aldrig gjort det her. Hvad betyder transere? Det betyder skære ud. Skære ud. Nå, okay, ja. Det er lige præcis. Det har jeg aldrig hørt før. Jeg tror altså bare, at jeg har sunget traktere. Nå! Jeg skal da have en til i os. Det er godt, at man lader være med det. Fordi du er ærlig. Hvad er det her? Det kan jeg da. Det ser sgu da meget godt ud. Ja, ja, der er ikke noget. Jo. Så kom han med ind alligevel. Ja. Faren, han skulle lige have en cigaret. Han var lige ved at koge op. Det trængte han lige til. Ja. Men han er
Så har jeg en lille historie i den forbindelse. Vi var lige sammen med min revisor i går. Og det skal man ikke. Fordi han begynder at regne ud på dage og alt muligt. Han vidste godt, at vi skulle have gård på dem. Og så siger han, nå, december og sådan noget. Nej, det var 5. januar, vi blev gift. Så siger han, februar, marts, april, maj, juni, det er 5. Hold kæft, det er først 5. juli, vi har gået og bryllup. Det fandt vi ud af i går. Nå, det er sent at aflyse det. Så vi har først det rigtige kårebryllup om en måned. Vi kommer der ikke. Så det der med de der tallerkener, det kan I godt droppe. Hey. Okay. Vi er glade for at kunne præsentere Jan i dag. Jan han har det så sådan, han spiller så længe folk er i gang, så længe folk er i stemning, så længe folk har det godt. Så hvis han bare skal spille en nummer, så siger han, at jeg bare som ingenting. Okay. Ja, det kommer ind på nummer. Men ellers så tror jeg, han giver den lidt gas. Det gør jeg. Ikke? Og jeg skal spørge, er der nogen, der har nogen taler? Nej. Og så er det nu. Jeg vil gerne sige noget. Så er det nu. Så er det nu? Ja, det er lidt fint over mere. Ja. Okay. Jo, jeg vil gerne sige et par ord til John og Jette. Altså, John har jeg jo kendt i 45 år. Det er mange år. Ja, det er jo lidt rystende, bare at sige det over 45 år. Ikke? Og Jette, hende har jeg kendt jeg lige så lang tid, som du har kendt John for. Er næsten i hvert fald. Plus minus, ikke? Og så blev vi lige pludselig næsten naboer i Bagsvær på Råvinget, og nu bor vi næsten meget tæt på hinanden også. Der skiftede vi koner væk to. Det gjorde vi. Det gjorde vi, og det var sgu en meget god handel, vi gjorde. Det. Det har jo aldrig været kedeligt at kende dig, Hulke, og senere også selvfølgelig Jette. Du har altid haft projekter i gang. Helt fra starten af, der ville du gerne have sådan noget café, restauration, natklub-agtig noget. Men så kom der nogle børn i vejen til, så blev det skrinlagt meget fornuftigt. Så er det jo natarbejde og sådan ting, ikke? Men så slog du over på noget andet, noget, man kan vel kalde det en form for telefontjeneste. Det er ikke alle, der ved, hvad det er, men du må... Nej, men det er fint nok bare telefontjeneste, ikke? Og så er nu, der så slået der på det her fin menageri her. Og i vores unge dag, der var også lidt mere gang i den, end der er i dag. Ikke? Altså, er det spillefilm? Der var ikke sådan helt ualmindeligt, at politiet de kom. Og det gør de også lige om lidt. De kiggede i hvert fald forbi. Ja, det ville være glædeligt. Det er det, vi kalder spillefilm, jo. Tak for det. Det var dejligt at møde jer. Og så er der også en god dimension, også når vi er sammen, i hvert fald når vi er der alene, og også fire, så har vi altså nogle rigtig, rigtig gode snakke, som vi sætter meget pris på. Og det kan være alt lige fra familie, vores børn, og der er jo nok at snakke om med de børn her, ikke? Og politik og alt muligt andet, der er aktuelt. Det er aldrig kedeligt, og der er ikke noget, der er svært. Altså, vi er rimelig ærlige, og enige er vi ikke. Ikke altid i hvert fald, men det er jo også det, der gør det spændende at have sådan nogle diskussioner. Nu er lige slut, nu er det lidt malplaceret, nu kan jeg se solen den skinner, men jeg siger det alligevel. Da Vibeke og jeg blev gift, der stod det bare ned i lort tykke stråler. Det er jo heller ikke i dag. Af regn. Det er nemlig rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Altså i Marokko, der er det sådan, at hvis det regner den dag, man bliver gift,
så får man en godt ægteskab. Det tænkte vi på i morges, at det er derfor, det er foldet til med skrift, ikke? Altså, eller med håndskrift, at det høvede jo også med her, ikke? Så jeg tror også på, vi tror også på, at I får, nu vil jeg lige sige 12,5 år, I skal gerne have noget mere sammen, ikke? Men vi tror også, der kommer til at gælde jeres ægteskab. Så held og lykke til jer begge to, og vi glæder os til at se jeres sølvbrud og præstrædder. Vi skal jo komme om en måned også, ikke? Vi skal ikke lige rejse os op og ønske kårebrud og præstrædder længe leve. Og så tre kortere gange, ikke? John og Jette længe leve. Hurra! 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 Bare gå i gang med at synge noget musik. Det synes jeg. Yes. Ja. Det er sådan, jeg laver sådan noget ønskekoncert. Det betyder, at det er jer, der bestemmer, hvad jeg skal spille. Jeg starter lige med en sang, så I ved sådan nogenlunde, hvor vi er henne. Hvor vi er henne. Ja. Jeg har ikke meget ønske over det. Ja, der skal jeg ikke. Det er så stive pikke i saunaen, vi har herovre. Jeg tænkte, hvad skal du gøre? Ja. Det er i hvert fald ikke den mindste. Okay. Er det sådan noget, I bruger tid på at gå og måle det med? Jeg kom til verden på femte sal. Min far var tosset, min mor var normal. Men da de kørte ham væk, sagde mor til mig: wow, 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 hvad gør vi nu? Lille du. Ja, okay. Vi er med næste gang. Ja, vi tror en gang til. Jeg gik i skole i mange år. Fej på med præg. Nå, vi gav en sår. Det søndag sparkede bossen mig ud. Wow, wow, wow. Det er du. Og tiden gik, og jeg gik med. Jeg fløj afsted, afsted. Og gadeløse fugle, de fløj og sang. Wow, wow, wow. Hvor skal vi hen? Lille du. Og I kender den godt, lille ven. Søndag gik op til ministeren og sagde: du der, får lige fødderne ned og tager kasketten af. Hvad? Kan du ikke se? Det hele er ved at gå fuldstændig akur. Wow, wow, wow. Så hvad gør vi nu? De gamle skur. De gamle skur. Wow, wow, wow. Så det gør vi nu. Jeg skal lige spørge, er det for højt? Nej, nej, nej. Vi kan dårligt høre det. Ja, men du kan jo selv skrue op og ned, jo. Er det højt nok op i jer? Er det højt nok op i jer? Ja, det går lige. Det er ærligt, så skal jeg ikke have nogle apparater med. Jamen, det kan du ikke høre det her? Jamen, jo, det er god nok. Du kan sagtens høre det, ikke? Jo, jo, jeg har sagt det. Hvorfor har du valgt sådan en gammel mand, Jette? Du kunne sgu da få så meget andet godt. Nogle gange så tager man lidt op til kvalitet. Kvalitet? Okay. Det kunne også være, at du har taget, fordi han havde finansiel charme. Det er jo ikke sikkert. Det er så kan alle jo. Han er meget livsglad, det er fedt. Det er fedt. Og er det fedt, jeres opbygning, og du sender filmer, og det er fedt. Dejligt.
Er han altid så glad? Altid. Undtagen, når han er sur. Okay. Men det er fedt, Jørgen. Hvor skal du hen? Skal du ud og skide? Ja, jeg skulle have en stol til vores nabo, som lige kom ind. Selvfølgelig. Ja. Hun er nabo til din ekskæreste. Okay. Ja. Jeg er mere, så du ved, hvor hun er. Vi har ikke været kærester, dig og mig. Nej, ikke nu. Ikke nu. Men du skal da ikke have visitkortet, du skal bare have værelseskortet. Ikke holde gas. Men det er sødt, det er starten. Ja. Hun er heldigt født. Nå, vi skal have ønsker her, og det må vel egentlig være sølvbrug, eller... Nej, det er fordi, jeg kigger på alderen. På kobberbrudeparen. Nej, og Molly. Nej, så starter vi lige med damen, ikke? Ja, det var bare en idé. Jeg er vant til det. Ja, hvad vil du gerne høre? Jeg vil gerne høre mig og Molly. Det er godt, Jan. Mikkels bedste job, det er at tro. Og for manden til at tro, det er ham, der bestemmer. Men det er faktisk hende, der bestemmer. Ja, altså hjemme hos os. Jeg tror det bare. Ja. Hjemme hos os, der jeg har fundet ud af, hvordan det virker. Jeg tager mig de store beslutninger, og min kone tager sig af de små. Nå, hun tager fra dem alle sammen. Du tror bare, du tager de store. Indtil nu har der ikke været nogen store beslutninger. Så nemt er det. Happy wife, happy life. Det er det. Og jo longer, jo bedre. Ja, det er, ja. Og som man siger, der står en kvinde bag hver mand og undres. Ja. Og det er jo de første mænd, der vil erkende, at det er kvinderne, der styrer det hele. Og vi skal have... Så skal vi jo skrue lidt ned eller op, eller hvad? Kan vi have den gamle mand hernede og sidde? Jeg er besat af hende, og hun siger, hun elsker mig så meget.